for helvede, mor. Hvad skal? Hvem skriver du med? Det var Daniel. Hvad med Julie? Kommer hun ikke over og spiser i næste uge? Jeg synes, det er længe siden. Det ved jeg ikke, mor. Det er indviklet lige nu. Ej, hun er da så sød. I er så gode sammen. Så gode er vi så ikke sammen. Det er I da. Hvad er der galt, skal? Åh, for helvede, mor. Vi ved, at jeg mener det godt. Det er bare ikke alt, vi har lyst til at dele med jer.